Altså, vi var pænt i Midtby, vel? En slemme, slemme dreng. Hvem er slemme? Jeg kender en slem dreng. Jeg kender også en slem dreng. Hvem er slem? Han hedder... Ja, jeg kalder ham Nielsen. Han hedder Nielsen. Han er meget slem. Hvorfor er han slem? Han er en direkte fag. Har han nogensinde proppet håndjernene på dig, ligesom han gør på mig? Wait a minute! Det tror jeg, hvis nok ikke jeg har lyst til at udtale mig om på nuværende tidspunkt. Så tror jeg, at jeg skal være okay til stedet. Vi vil faktisk gerne have en puls på, om han tager arbejdstaget med hjem, for det må han ikke. Jeg vil faktisk bare høre, om du siger ja eller nej, fordi hvis du siger ja, så vil jeg ikke vide, hvad han laver med håndjern med dig, Bjarne. han laver den her på Bjarne. Bjarne, kommer der lys ud i den anden ende? Kommer der lys ud i den anden ende? Det er den, han laver på. Laver den her? Vi kører noget. Prøv lige buk dig forover. Nu skal jeg vise dig, hvad han gør. Først, nu vil jeg ikke tage håndjern på dig, men han tager håndjern på mig. Så tager han bukserne af mig, og så, ja, så kan I forestille jer resten. Så gør han det samme med dig, Emilie. Du skal bade. Det er det her, han gør, og jeg vil bare sige, at han bruger samme knibbel, så altså, om du har haft lort op i. Ja. Det kan jeg ikke udtale mig om. Det er livets træ, de har fået. Og derfor så, ja, grene bliver så. Kæmpe dig, mand. Luk børn. Ej, hvor er jeg kæmpe. Spændende. Ja. Det så det... Hvorfor er de der nu? Hvad var det, der sagde? Det var Felix. Tak. Jeg kan ikke finde at sige det. Okay. Sidder bare to patienter der foran, og så knurrer jeg dem. De bliver så, der kommer over, så Hvorfor? Fordi det er både farligt for dig og din omgivelse, der drukker så meget, som du har. Du troede, jeg havde fire hænder. Det har du også. Dine fødder er hænder. Du skal ikke køre bilen. Det er jo det her, det bliver farligt. Det er jo det, inden du går galt. Ja. Hvad nu? Ja, så skal du lade være med at køre. Fordi det skal ikke gå galt. Så lad os stoppe bilen, så kører jeg. Nej, hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke, men du skal ikke køre. Nej, stop med det der. Vi skal lige her. Du er simpelthen for vild. Hvad er der hoppet af bilen? Det lærer mig ikke. Du skal ikke køre ham over. Du skal ikke køre ham over. Altså, en mand. Har jeg kørt en mand over? Hallo? Hvad er en mand? Hjælp! Er du okay? Ja, hjælp! Au, mit hoved, mand! Au! Fuck, du fløj, mand. Det skal vi ikke kommentere. Hvorfor har du neonlys på?